Middelfart nemlig. Værsgo. Det er rigtigt. Først og fremmest vil jeg gerne lige bede om at rejse op lige og tage et billede, bare lige så I også bliver aktiveret lidt. Jeg vil nemlig gerne lige tage et billede af jer nu her, så er det også lidt til kommunens Facebook-side. Det er jo vigtigt at dokumentere, at vi deler viden i dag. Nå. Det gik så fra mine 5 minutter, kan jeg regne ud. Jamen som sagt, den lille grønne omstillingskommune Middelfart, det er kommunen, hvor jeg er viceborgmester, og det hedder som sagt Mikkel Dramose Hansen. Og der er blevet tidligere sagt, at danske kommuner gør det rigtig godt med at dele. Og det er rigtigt, vi er faktisk verdensmester i at dele. Vi deler veje, biblioteker, skolevæsen, kollektiv transport og kollektiv energiforsyning og meget mere. Fællesskabet, the community eller kommunerne gør det ret godt, også økonomisk set. Så hvad er det nye, som danske deleverdensmester skal lære? For der er vel mere end at skulle sige Airbnb, Netflix og Uber. Vi ved jo også, at de stakkels chauffører Uber eller ej inden for kort tid vil møde førerløse delebiler, for nu bare lige at sætte deleøkonomiens muligheder og tempo på spidsen i et fugleperspektiv. Det er også en af de eksempler, I kan se heroppe. Det er to, der står inde i en førerløs bil, så det er en del af fremtiden og nutiden. I Middelfart Kommune har vi brugt deleby strategisk til læring og til at skabe fokus. Vi er gået fra driftsmål til læringsmål. Middelfart er den eneste kommune, der afholder workshops med landets førende eksperter inden for deleøkonomi for både erhvervsliv, administration samt borgere og politikere. Og sidenhen har vi også haft det sat på dagsordenen i både byråd og i vores politiske udvalg. Udgangspunktet for læringen er ikke den slags deling eller den slags økonomi, vi normalt tror, vi er verdensmester i. Vi har sat strøm til, vi har digitaliseret det, vi har arbejdet med, at digitalisering og teknologi kan få konsekvenser for distribution af velfærdsydelser. Mange af de velfærdsydelser, der i dag uddeles, sker efter en central eller decentral model. Tænk på kollektiv trafik, maduddeling, madudbringning og meget mere. Men hvad sker der, hvis det gøres efter distribuerende modeller, altså deleøkonomi? Det er også et af billederne heroppe. Når man går fra central til decentral styring til distribuerende model. Kunne man forestille sig, at offentlige udgifter til madlavning og udbringning i stedet skete til deleøkonomiske tjenester, hvor beboere på vejen for eksempel lavede mad til den ældre nabo, og udover maden så fik den ældre medborger måske også en samtale og et smil med på vejen. Lejden med den tanke skal vi til at forholde os både til smileyordning og livskvaliteten ved at få hjemmelavet mad af en nabo. Men helt kort så tror jeg, at deleøkonomi kan revitalisere en værdisamtale om samfundets udvikling og styring. Vi har tænkt meget over det i Middelfart og arbejdet konkret. Fra innovationsforløbet samarbejder vi lige nu med 4 af projekterne. Det ene det er Donkey, hvor vi forhåbentlig her til foråret kan tilbyde delecykler i Middelfart by. Der er Min Landsby, platformen, hvor man deler viden om aktiviteter i landsbyer. Det vil blive udbredt til vores lokaludvalg i Middelfart Kommune. Landsbylift, samkørsel for unge i landsbyer, er også et af de områder. Og local sharing, hvor vi sammen med vores lokale erhvervscenter udvikler en deleløsning, hvor lokale virksomheder bliver i stand til at dele medarbejdere. Selvfølgelig på ordnede vilkår, vil jeg gerne lige understrege. Samtidig er jeg personligt også med og har været med i bestyrelse for en lokal boligforening, og der har jeg også taget initiativ til delebilsordning, hvor Tadar, som også blev nævnt tidligere fra Sønderborg, har indgået et samarbejde om at tilbyde beboerne en delebil, som fremmer både fleksibilitet og muligheder. Det giver adgang, og det er et adgangssamfund, vi gerne vil have. På det personlige plan deler jeg også med min kæreste, det er også det, vi kalder deleøkonomi. Det er vi meget, meget enige om. Det siger jeg, fordi det er vi optaget, hun også kommer til at se det. Så det er vi selvfølgelig enige om. Men udover det, så arbejder vi altså både det her strategisk og praktisk, og vi vil gerne komme så langt velvidende, at vi ikke standser her. Derfor har vi sammen med Rambøl og Sønderborg Kommune taget initiativ til at starte et netværk, der hedder www.delekommuner.dk, hvor vi gerne vil drøfte og lære om de nye deleøkonomiske konsekvenser, muligheder og potentialer, både praktisk og strategisk. Vi har lagt en lille tekst nede ved kaffen til dem, der er interesseret. Det er åbent for alle, og vi vil gerne arbejde både med viden og med kommunalpolitiske konference for at fremme også det politiske fokus. Så det håber jeg, I vil meget kigge nærmere på. Og indlændingsvis sagde jeg også, at vi er den lille grønne omstillingskommune. Her vil jeg gerne tilføje den hurtige. For i denne verden er det ikke altid de store, der æder de små, men de hurtige, der overhælder de langsomme. Så hvem vil vi udvikle os som?
Er det Detroit, Silicon Valley eller Middelfart? Jeg har valgt. Tak skal I have alle sammen. Vi er ikke